Let's fight an epic battle. Face off and spin the medal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the play now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Metal Fusion. Sidste gang i Beyblade. Endnu en kvalifikationskamp begynder, og Ben K har trukket den meget øvede Tsubasa som sin modstander. Ben K er selvsikker og slipper Bulls angreb løs mod Tsubasas Eagle. Alt imens keder Yusa over sin modstander og ser med misundelse på, mens Hikaru og Kiyoya kæmper ved siden af ham. Samtidig er Kenta op imod to modstandere, brødrene fra Dark Nebula, Dan og Raikki, og deres bag Evil Gemios. Evil Gemios angriber aggressivt, men Sagittario holder stand og kæmper tilbage med sit specialtræk. Dan og Raikki er rystet og begynder at skænden, som mister deres fokus under kampen. Sagittario griber chancen, og til deres overraskelse vinder Kenta. Stormfuld alle mod alle. Dagens totalt ultimative kvalifikationskamp med en første præmie på 10.000 baypoeng er endelig kommet til den store finale. Gør jer klar til det! Lad mig præsentere de blader, der har klaret den hertil. Først, den lille fyr med det store mod og den fantastiske Sagittario Flameclaw, Kenta. Manden med is i blodet. Fyren, der er helt kølig, når tingene brænder på med sin Ares, Hioma. Røl, Leon, løvernes konge, og hans endnu stærkere partner, Kiyoya. Det fantastiske ørneøje, den smukke eagle og Tsubasa. Kan han også vinde denne turnering? Vinderen er kæmpe for livet. Med sin Libra og sin drengede charme, Yu. Den varmblodede blader, der ikke behøver nogen introduktion. Flyv, Pegasus og Tinker! Direkte fra Glensville City. Hvem bliver den store vinder ud af disse seks? Resten af denne kvalifikationskamp bliver sendt over hele kloden! Hvor sejt! Det ultimative forsvarsopgør mellem Leon og Eagle kommer til at ryste stadion. Jeg vil se stamina-opgøret mellem Sagittario og Libra. Kom så, lad os se næste kamp! Bo-bo-bo-bo-bo! Det er snart tid, Kenta! Det føles som om, det er mig, der skal kæmpe! Jeg er så spændt! Hvad er der? Alle deltagerne er virkelig stærke! Hvad så? Er du begyndt at tvivle på dig selv igen? Det er ikke det! Jeg er en heldig fyr! Hæ? At kæmpe mod folk som Jinka og Kiyoya i sådan en stor turnering! Jeg troede aldrig, jeg skulle nå så langt, så det fik mig til at tænke. Kenta! Du er nået så langt! Kenta, du er kommet hele denne vej og har vundet ved at bruge din egen styrke. Så hold dit hoved højt! Tak, Ben K. Hey, Kenshi. Ben. Hvad? You! Du er blevet stærkere, hva' Kenshi? Jeg er virkelig overrasket over, at du har klaret den så langt, Kenshi. Jeg håber, vi kommer til at kæmpe mod hinanden igen. Ja, det håber jeg også. På den anden side var jeg meget, meget skuffet over, at Ben tabte til Tsubasa. Hvad sagde du? Hvis du ikke strammer dig an, efterlader Kenshi dig i støvet, Ben. Hør, knægt! Det har jeg altså ikke brug for at høre fra dig! Hold det indenfor, tak, Ben. Nå, men vi ses senere, Kenshi. Jeg kan ikke regne den fyr ud. Han er med Dark Nebula, men han hænger så meget på os, at jeg bliver forvirret. Ikke sandt, Kenta? Ja. You. Så disse blader er altså gået videre. Lidt irriterende, eftersom Dan og Raikki skulle have været med i gruppen. Jeg kan ikke tro, de tabte til den lille bitte Kenta. De har skuffet mig.
Men nu må jeg i gang med at tage mig af finalisterne. Jeg tror, det er på tide, at de får sig en lille overraskelse. Det bliver sjovt at kæmpe mod dem alle. Men i finalen bliver det helt sikkert mig og Jinka. Tror du ikke, hva'? Hvad tror du, hva'? Pas på, hvor du træder. Det kunne være, du snublede. Du er vist misundelig på mig, fordi jeg vandt over Jinka. Jeg har vist allerede forklaret, at jeg ikke viste alt, hvad jeg har mod Jinka. Næste gang bliver det en rigtig kamp. Helt sikkert. Vigtig information! Alle i Beyblade-fans, hør efter. Det viser sig, at dagens kvalifikationskampfinale bliver et alle-mod-alle-opgør. Hæ? De resterende seks er alle meget stærke blader. På den måde kan vi få dem alle til at kæmpe i en alle-mod-alle-kamp. Hvor alle drømmeopgørene vil finde sted samtidigt. Gør jer klar til det! Dette er en gave fra vores sponsor til alle de bagelskende bladers rundt om i verden. Total sejt! Sagittario og Leone, Aries, Eagle og Libra. Selv hvis de hver især kun møder Pegasus, så kommer vi til at se fem forskellige kampe. Det er så fedt! Hvis der er fem blader, så kan vi komme til at se 15 forskellige kombinationer. Og alle kampene er midt på banen samtidig. Sejt! Som sædvanligt lever her Doti Løjer bare for sjov. Tror du virkelig bare, han gør det her for sjov? Nej, det gør han nok ikke. Men det betyder egentlig ingenting, for vinderen bliver alligevel mig. Det skete for hurtigt. Ja, det gjorde det altså. Nogen trækker i trådene bag ved scenen. Nogen, der frit kan lave om på turneringen. Doti! Hvad må han ville denne gang? Pit med det. Vi skal bare fokusere på at vinde. Jeg er ligeglad med, om det er Dark Nebula, der står bag det hele med en plan. Hvis bare jeg får lov til at møde alle disse fantastiske bladere. Om det er en mod en, holdkampe eller en kæmpe alle mod alle, så vinder jeg alligevel til sidst. Jinka! Du forandrer dig aldrig, Jinka. Altid frygtløs. Ja, det tror du. Du tager bare fejl på et enkelt punkt, Jinka. Hvad er det? Det bliver mig, der kommer til at vinde. Kiyoya! I skal først slå mig! Kenta! Og lad os ikke glemme, hvor mange gange jeg har besejret dig før, Jinka. Også dig? Fint! Nu ligner det noget. Okay, alle sammen, gør klar, for det er tid til alle mod alle. Sidste bag på banen vinder og får 10.000 bagpoeng. Så kører vi. Parat? 3, 2, 1. Fuld skrue. Så er vi i gang. Kan vide, hvilket fordrejet samarbejde, der vil opstå under disse omstændigheder. Afsted, Eagle! Pegasus! Pegasus' første modstander er Eagle. Wow! Libra kommer ind imellem dem! Utroligt! Hey, pas på! Ikke spring over, mand! Jeg giver ikke Jinka fra mig. Så må jeg jo tage ham fra dig. Kom ikke bare ind for mig! Jinka er min alene nu. King Lion Tearing Blast! Her ser vi den første lov i alle mod alle. Hvis du ikke holder øje med din bag, ved du ikke, hvem der snor din vej. Jeg slap. Jeg var for skødesløs. Har I regnet den ud endnu, eller hvad? Lad mig stave det for jer. Jinka er ikke jeres eneste modstander. Beyblade Metal Fusion. Nu! Afsted, Leone! Med et hurtigt sving undgår Eagle Leones angreb. Jinka! Okay! Pegasus! Du er min!
Tjek det lige! Pegasus angriber hårdt! Det er anden lov i alle mod alle! Det er okay at samarbejde om at angribe én modstander! Lalalalalala, du tabte næsten! Skal vi være med til festen, Kenta? Ja! Sagittario! Denne gang angriber Sagittario Libra sammen med Aries. Sådan! Godt forsøgt, B-drenge, men jeg taber altså ikke. Løb på! Afsted! Ikke dårligt. Det er ved at blive sjovt. Hey, knægt. Hæ? Hvad med, at vi deler os og gør det af med de svage base? Og du mener de fjollede base, der ikke er Pegasus? Præcis. Ingen dum idé. Jeg er med på den. Godt, men et almindeligt ja kunne have sparet tid. Godt. Jeg tager Kenshi, okay? Drømmesamarbejdet fortsætter. Hvad sker der nu? Wow! Sagittario og Libra! Det ultimative stamina-type opgør! Sikke en hård nej! Går du sammen igen? Ja, ja, okay. Den er ikke brækket. Det var godt. Men mange tak for at vise sig held. Det er underligt. Yu virker som en rigtig rar fyr, og han ser ud til at elske Beyblade, men han er medlem af Dark Nebula. Okay, det ser godt ud, Libra. Hvad sker der med Sagittario? Den lader Libra skubbe rundt med sig. Ikke godt. Jeg tror ikke, Kenta går hårdt nok til den gut. Hey, Kenji. Kom nu, vågn op. Du prøver jo ikke engang mere. Det er for kedeligt. Så hvad med, at jeg bare afslutter det nu? I kæmpen, Kenta! Farvel, Kenji! Sagittario! Jeg overtager den her kamp! Kyoya! Hvis du ikke vil kæmpe, så gå hjem! Du stiger bare ud i luften i stedet for at kæmpe. Han har ret. Jeg har arbejdet hårdt for at nå hertil. Jeg må koncentrere mig om kampen nu. Afsted, Sagittario! Eagle! Kom så! Så nu er jeg altså hans mål. Tjek det lige! Det er Eagle og Aries, den ultimative forsvarstype-kamp. Helt utroligt! Kan du ikke bare skynde dig at tabe? Jeg er også fra landsbyen Koma. Jeg lader ikke Tinka stjæle spotlyset for evigt. Aries, wind storm assault! Aries snorespor udligner Eagles angreb. Hvis du driller vædderen, så stanger den dig. Hornfrog Destruction! Eagle! Fantastisk! Aries er gået fra forsvar til angreb. Kan Aries tage sejren i denne forsvarstype opgør? Nixon Bixen. Nok er vi begge forsvarstyper, men hans Aries hører til på jorden, mens min Eagle tilhører luften. Hans Eternal Defense snorespor kan ikke blokere angreb ovenfra. Nej! Afsted! Eagle! Metal Wing Smash! Hioma? Jeg kan ikke tro det. Jinka. Så er det dig, min ven. En nede og fem tilbage. Vores anden kamp har nået et kritisk punkt. Leon og Sagittarios dobbeltangreb mod stamina-type Libra tager hårdt fat. King Lion Tank Blast! Sikke en masse larm, den laver. Sagittario, fly!
mister balancen. Kan dette mere ende? Det er ikke min sengetid endnu. Libra har fået rettet op på sin vaklen og snorer fortsat. Det er på grund af den Eternal Sharp Front Space. Hæ? Sikke en fantastisk balance. Denne gang overraskede du mig virkelig. Rigtig flot, Kenji. Næste gang er du ikke så heldig. Det er dig, der er heldig. Det er håbløst, at besejre mig. Håbløst. Det ved jeg ikke, før jeg har prøvet. Fatter du det? Eagle og Pegasus. De kæmper uden at spørge, om jeg vil lege med. Det er snyd. Vent! Den her kamp er ikke forbi nu, du. Gå ikke i vejen for mig, Libra! Sonic Wave! Kiona! Leon og Sagittario har det hårdt i sandet. Så havde jeg ret. Den gang min Pegasus besejrede din Eagle, følte jeg det ikke, som om jeg havde vundet. Du er en helt anden Blader nu. Den her kamp er den ægte vare. Okay, lad os lave lidt sjov, Jinka. Hey, det er snyd. Du sagde lige, at vi skulle tage os af de svageste først. Hvis du gør, hvad der passer dig, så gør jeg det også. Libra, Inferno Blast! Der har I det. Libra specialtræk. Nej! Hvis jeg bliver fanget, der er det slut! Nu, Eagle! Counter Stance! Wow! Eagle er frivilligt flået ind i trykbølgen! Hvad er det, han laver? De samme bølgelængder udligner hinanden! Hæ? Eagle angriber med en trykbølge med samme bølgelængde for at udligne Libras trykbølge! Du har gjort det her fra starten, i stedet for at fjolle så meget rundt. Du og jeg skal kæmpe for at afgøre, hvem der bliver Jinkas næste modstander. Pas på! Flying Gale Force Wall! Sikken kraft! Hvordan skal jeg nu stoppe det? Hvis ikke jeg gør noget, så taber jeg! Hvem mener du på et hængende hår? Du er for sej, Jinka! Du snadede totalt din modstander ved at skabe et vakuum, så du kunne komme tilbage og vinde! Afsted, Pegasus! Selvfølgelig! Hvis jeg kan gøre det igen, har jeg måske en chance! Jeg bliver nødt til at prøve! Det er mit aller sidste håb! Afsted, Pegasus! Så I det? Pegasus skyder med flammer! Bliv ved! Hvad nu? Jeg nægter at tabe! Regn med det! Efter det her er det Ryuga's tur! Wow! Hvad skete der lige? Alle stoppede med at snore! Ikke alle! Sagittario! Wow! Leon og Sagittario står endnu! Beskyttede Leons lejren Gale Force Wall dem begge fra angrebet? Misforstår man nu ikke. Hæ? Ja, det var ikke for at prøve at redde dig. Leon! Sagittario! For sent.
Vinderen er Leon! Kioja vinder! Ah. Kioja! Ja, du gjorde det! Kioja! Ha ha ha!